Goddag, mit navn er Lærke Lise Seberg Christensen. Det er i dag, den 19. maj. Vores udsendelse i dag er lavet af hold 4 fra friskolen i Jordløse. Velkommen. Vi begynder herhjemme. Skær ned på saltet og red 1.300 menneskeliv årligt. Danmark kan redde 1.300 menneskeliv hvert år, hvis hver dansker sparer på saltet. 3 gram salt mindre hver dag kan nemlig redde liv. Danskernes saltetand har øget risikoen så meget, at danskerne har lettere ved at få forhøjet blodtryk. Hjertekarsygdomme, mavekræft samt knogleskørhed og nyresten. Fedmeoperationerne i Danmark er netop skåret ned med 40%. Så derfor kan det være en god idé at spare på saltet. På grund af finanskrisen er der heller... ikke mange mennesker, der vil ofre penge på privathospitaler for at tabe sig. Det er netop en del overvægtige, der får tilbuddet om at få en. Det er netop ikke mange overvægtige danskere, der får tilbuddet om at få en fedmeoperation. Derfor er det, at dødeligheden også er steget, så vil du have en større chance, hvis du holder igen med saltbøssen over den allerede salte mad, og for Danmarks sundhed flyver vi til videre til Argentina. Der er sket et flystyrt i Argentina. Der er blevet dræbt 22 mennesker, som var med til et normalt passagerfly. Der var 19 passagerer og 3 besætningsmedlemmer ombord på flyet. Der er ingen, der er blevet fundet i live. Styrtet fandt sted onsdag aften, da der blev registreret et nødopkald fra flyet. Flyet var ejet af et selskab, der hedder Sol. Flyet styrte ned i den sydlige region af Patagonien. Som det ser ud lige nu, er der ikke tegn på, at der er nogen, der overlevede denne situation. Beretter øjenvidne. I flyet kunne der medbringes 30-36 personer, og modellen var en Saab 340 og fra flystyr til sport. Over til dig, Cecilie. Mange tak, Lærke. Brøndby taber over 10 millioner. Fodboldklubben Brøndby har tabt over 10 millioner kroner i årets 3 første måneder. Pengene fosser ud af klubbens pengekasse. Resultatet er efter de første 3 måneder i år. Den lavere omsætning skyldes faldende sponsorindtægter, som faldt med 16,7%. Stillingen i Superligaen betyder, at Brøndby har en god mulighed for at opfylde målsætningen om at spille europæisk fodbold eller efter sommerferien, skriver klubben. I sidste runde tabte Brøndby 0-1 til FC Midtjylland, som tog tredjepladsen fra Brøndby. Brøndby tabte samtidig et stort skridt i forsøg på at vinde sølv, som ellers giver adgang til deltagelsen fra 30 millioner til måske sommer og sol. Over til dig, Mette. Mange tak, Cecilie. Hvad for resten af dagen i dag? Jeg kan love jer, at det bliver tørt og lidt solrigt resten af dagen. Temperaturen bliver op til mellem 13 og 18 grader. Vinden bliver svag til jævn, mest fra vest. Vinden er frisk i den nordlige egne. Sidst på dagen bliver der en del sol. Til natten bliver det helt klart vejr. Der kommer dog et par enkle tordenbanker. Vejret for de kommende dage. Fredag bliver det lidt tørt med lidt sol. Der kommer regn et par enkelte steder. Weekenden bliver dog solrig. Der kan dog komme et par enkle tordenbyer. Vi har fået et spørgsmål fra en af jeres seere, der spørger, hvor meget kan det regne i Danmark? I et enkelt regnvejr kan det regne op til 100 mm. Rekorden for regnmængden i 24 timer blev målt til 168,9 mm. Det var på Ærø i juli 1931, hvor der var et voldsomt regnvejr i de sydlige egne af landet. For regnvejr til usund sport. Over til dig, Lærke. Mange tak, Mette. Sport er usundt. Er du den store sportsnørd, og er du god til at presse dig selv? Hvis du dyrker sport, så pas på.
Du kan meget nemt komme galt afsted. Men med både forstrukne akillessener, ømme muskler, ondt i arme, ben, ryg osv. Der er nogle af de ting, der kan ramme motionsglade danskere. Og tallet stiger og stiger. Folk er ikke tilfredse nok med at løbe 10 km. Nej, der skal løbes et helt maraton. Mange danskere vil hellere ud og dyrke ekstremsport i stedet for en lille joggingtur. Det viser sig at være bedre for kroppen. Det viser sig, at hvis man løbetræner i en periode på 3 måneder, er der 25% risiko for at få sportsskader. Det vil sige, at i løbet af et år er der 800.000 danskere, der får sportsskader. Det var alt herfra. Mit navn er Lærke Lisa Seberg Christensen fra Friskolen i Jordlisse. Pas godt på hinanden og fortsat god dag.